Benny Gall, du har jo kåret Kasper Enghardt som anfører. Hvordan kan det være? Ja, men Kasper er en spiller, som, som er forholdsvis meget i start 11. Kasper har været i en udvikling, fra han kom til, at han har nogle kompetencer, der gør, at han kan være en god leder inde på banen. Og nu er der jo sket en del ændringer siden sidste år. Hvad er det for nogle ændringer? Ja, der er jo selvfølgelig nogle spillere, der er forsvundet, og nogle nye spillere, der er kommet til, og vi har fået nogle spillere på holdet i truppen, som opfylder noget af det, som jeg synes, vi manglede lidt sidste år. Så det er det, der er sket. Så hvordan ser på truppen i år sammenlignet med sidste år? Ja, men vi er en lille smule mere urutineret, hvis man ser sådan over hele hvad hedder det, banen og hele truppen. Men jeg synes også, at vi har fået nogle spillere ind, som gør det rigtig godt. Og I har spillet nogle træningskamp. Er I klar til sæsonpremieren? Ja, det synes jeg, vi er. Jeg synes, vi er der, hvor vi skal være. Men det er klart, at en ting er træningskamp, en anden ting er, når kampen den starter med turneringen. Så må vi se, hvor vi står henne. Der får vi først det rigtige billede. Ja, I skal jo spille mod Nykøbing Falster her til sæsonpremieren. I vandt på udebane mod dem 2-6. Og kan man forvente, at det bliver en kamp, hvor I vinder stensikkert den her gang? Nej, det er en ny sæson. Det er en ny kamp. Det er nogle nye spillere. Så man kan ikke forvente noget som helst i fodbold. Men vi vil gøre vores ypperste, og vi vil gøre alt, hvad vi kan. Og vi vil forsøge at hive de 3 point hjem på den måde, vi gerne vil gøre det på. Og så, hvordan er status i truppen? Er der skader og karantæner? Ja, Bobby har karantæne i den første kamp, og Holst og Simling, de døjer lidt med nogle små problemer, men det er ikke noget alvorligt, i hvert fald ikke fra Simlings side af, så nu må vi se, hvor Holst han står henne. Og sidste spørgsmål. Hvad skal vi forvente af den her sæson? Ja, men vi skal forvente, at vi bliver et hold, der måske bliver endnu mere dominerende på bold, end vi har været tidligere. Men også skal spille mod nogle modstandere, som måske ved, hvordan vi vil gøre tingene. Så derfor skal vi være endnu dygtigere til det, vi vil, og vi skal være endnu mere parate i måden, vi vil gøre tingene på. Så man kan sige, at vi skal bare bygge på og bygge på med stort set alt, og det gælder tempo, det gælder fysik, det gælder pasningsspillet, det gælder farten i vores hold, og det gælder også at vi skal være endnu mere homogene. Tak for det.